Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en episode herinde fra Prison, inde på Freakyville. Siden sidste episode, så har jeg fået det her rank, som hedder Mad Chemist af dejlige Freak. Og det kan simpelthen gøre sådan så, at jeg kan joine, eller jeg kan blandt andet join serveren, selvom den er fuld. Så det er vildt dejligt, at jeg kan optage på alle tidspunkter. En anden ting, det er, at jeg har det her, når jeg skriver noget i chatten, så skriver jeg måske hej. Og så kan man se her, at der står Mad Chemist der foran, og jeg er det her pink her. Så det er også super nice, plus at jeg kan lave sådan et kit over i spawn, som jeg skal over og vise jer lige om lidt. Jeg har fået skaffet en masse ting siden sidste episode. I kan se over i højre side. Herovre, der kan I se, at jeg har $25,000. Og haha, jeg har næsten 2 stacks bread. Og det er ret meget faktisk. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal komme over til det sorte marked. Problemet er bare, at der er 210 online lige nu. Ja, det kan man også se herude i højre side. Så vi skal altså komme over til det her uden at dø. Og det vil jeg rigtig, rigtig gerne sådan. Ja, jeg har ikke lyst til at dø. Så det vi gør, det er, vi skal ikke tage det på. Vi skal have det herned. Så hvis der lige pludselig er nogen, der angriber os, så kan vi lige hurtigt tage det her på. Fordi det er virkelig, virkelig vigtigt, at vi overlever det her. Fordi at det her, det er fandme 25.000, vi løber rundt med. Det er ret mange penge. Så ja. Jeg tænker, faktisk så tænker jeg lidt, at vi tager en halv stack først. Fordi at hvis vi ender med at miste, det har jeg nemlig ikke lyst til. Men hvis vi ender med at miste, så mister vi kun en halv stack. Fordi jeg vil gerne se, om der er nogen, der står og vogter det derovre. Så det må vi lige hurtigt over og kigge på. Så er I klar til, at vi løber? Er der nogen udenfor? Jeg ved, jeg havde fået nogle naboer, der stod 2 inde, lige inde ved siden af mig. Okay, der kommer en her. Okay, løber han videre? Ja, det var så min nabo der. God. Okay. Prøv lige hurtigt at kigge. Jeg tror ikke, der er nogen. Okay, vi løber. Okay, we are on the road. Okay, så jeg tænker, at hvad skal vi løbe rundt med? Vi skal bare løbe rundt med vandmeloner. God, er det vagter? Det er en vagtbot. Står der nogen hernede? Kan vi løbe? Det tror jeg godt, vi kan. Jeg skal bare lige over til det. God. Hvad sker der? Nu bliver vi nødt til at tage det her armor på her. Nej. Kommer de efter os? Så lige det her igen. Okay, vi kan lige spise lidt. Vi kan lige spise lidt. Der var en, der slog os. Og jeg ved ikke, hvad der sker, men hvem åbner? Det her, det er nervepigerne. Okay, vi løber. Vi skal lige hurtigt have det her ned på hotbaren. Der kommer en vagt. Det er bare en vagtbot. Vi skal bare løbe med ham. Kan vi det? Op, efter ham. Vi skal bare efter ham her. Løb til højre, please. Nej, vent, vi skal til venstre. Okay, vent, er der vagtbotter herovre? Okay, vi når det. Vi når derned, gør vi ikke? Jo, vi når herned. Phew, vi er nået ned til det sorte marked. Okay, vi skal bare have solgt det her brød her. Okay, og jeg ved ikke, hvad der skete lige før. Af en eller anden mærkelig grund, så tabede den ud, sådan så der lige hurtigt blev sort skærm i et få sekunder. Og det var lige det øjeblik, hvor jeg blev slået. Så det var ret nervepirrende faktisk. Nu må vi se. Okay. Hacha! 10.000! Let's go! Og det skal lige opdateres. 35.000! Ja, yeah, vi har 35.000. Okay. Så hvad mangler vi nu? Vi skal have lidt mere brød. Men jeg vil gerne lige over i spawn først, sådan så vi kan tage det der kit der. Wow. Lagspike. Jeg ved ikke, hvad der sker. Af en eller anden grund, så bliver den ved med sådan at give mig nogle lagspikes en gang imellem. Så jeg ved ikke lige, hvad det er for noget. Men ja. Nu skal vi lige prøve at reload nogle chunks her. Boom. Jeg ved ikke, om det hjælper noget, men nu må vi se. Nu må vi se. Vi skal i hvert fald først op til spawn, og så så skal jeg lige hurtigt vise jer det her kit her. Fordi det får man nemlig, når man er Mad Chemist. Så får man det her kit her. Og jeg snakkede med Freak om det, om han ville give mig YouTuber. Det ville han gerne, men problemet er bare, at der kommer rigtig, rigtig meget spam, når man er YouTuber. Så det var nemlig problemet. Og det vil han så ikke rigtig. Så vil han hellere give mig Mad Chemist, fordi man har samme muligheder, men spammen den kommer, hvis man er
Hvad var det, jeg lige fik? Jeg fik en pickaxe, okay. Det her det er ret farligt. Jeg tror, jeg klipper tilbage, når jeg sådan er over i spawn. Så det gør jeg lige, og så vender jeg tilbage. Okay, okay, vi løber. Au, der er en, der slog mig. Vagtbotten løber efter dem. Ho, ho. Vi skal skynde os over i spawn. Vi nåede det. Yay. Okay, godt. Så løber vi lige herover, fordi det er nemlig herover, hvor... Okay, kan vi ikke lige lægge dem her sammen? Yay. Nå, men i hvert fald, man kan lave den her, eller man kan komme i det hele taget, så kan man komme ind i de her, bag de her grønne streger her, når man er Mad Chemist. Så jeg kan få den her. Og der får man, jeg tror det er fem af dem her, to af dem der. Og så får man også noget læder, og det kan man bruge til at lave læderarmor, fordi det er nemlig lovligt herinde, så det er vildt nice. Så jeg skal bare, eller man får ikke læderarmor, men man får læder, og det kan man lave læderarmor med. Jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde lige før, det kan godt være, det var det, jeg sagde. God damn it. Men ja. Det får man, og så kan man lave læderarmor, og det er helt lovligt at have. Så ja, lad os prøve at komme tilbage, hvis vi kan. Fordi vi skal nemlig have lavet noget mere af det her brød her. Det skal vi have lavet om til penge. Så hvis vi kan komme tilbage. Hvis vi kan komme tilbage. Okay, vi løber. Der er en vagtbot, så hvis ham der han slår os, så... Okay, det er den her vej. Det er herovre nede, hvor jeg bor. Og ham her, Falco her, han løber efter mig. Var det ikke det, han hed? Jeg tror, det var det, han hed. Løber han efter os? Det tror jeg. Nogen, der slår. Øj. Hvis han slår, så tager vi bare armor på. No problemo. Okay. Ej, vi overlever. Øj, lagspike, really? Det er hver gang, jeg optager. Det er ret irriterende, faktisk. Det er noget, som jeg gerne snart vil lige have lavet om. Det er her, hvor vi bor. Hvis jeg altså kunne komme op. Sådan der. Der var også nogen, som skrev til mig, at man kunne se igennem dørsprækken, at hvad er det, det hedder? Man kunne se igennem dørsprækken, at jeg havde weed herinde. Og det har jeg fået lavet om nu, så det fylder måske lidt mere. Vi har til gengæld også to double chests. Jeg har to furnaces stadigvæk. Og så har jeg en double door, sådan så at man kan ikke se derind. Så hvis vi kigger her, man kan simpelthen ikke se noget weed. Man kan dog se den her jordblok her, som er høstet. Eller som er det der hoved, men man kan ikke se, at der er noget weed på, lige meget hvad man prøver på her igennem den der anden dør. Så ja, det er et super smart setup, som jeg faktisk selv har fundet på, så eller jeg tror, der er nogen andre, der har lavet det, men det er i hvert fald noget, som jeg selv kom op med. Og det er noget, der er rigtig smart herinde i fængslet. jeg har også været ud og nakke en masse mennesker faktisk, og jeg har fået rigtig, rigtig meget vandmelon. Jeg har også fået en masse svær og alt muligt, ja. Og hvad har vi hernede? Er der noget, som jeg vil vise jer? Vi har jo det her læder her. Jeg brugte én læder, fordi man får fem per gang, man bruger den her, man bruger det her kit her. Og jeg har gjort det to gange nu. Men jeg har brugt én læder på at prøve at lave en item frame, sådan så at man kunne sætte den på den her dør, sådan så man ikke kunne se igennem, men det virkede ikke. Så, ja, desværre. Sådan er det jo. De har nemlig bandet det på serveren, fordi at det... Hvis man sætter rigtig af det mange af dem, så kan det godt, lagge, og det samme med skilte. Så det kan man desværre ikke bruge i forsøg på at skjule sine crops. Men det er okay. Vi skal over med resten af dem her. Og jeg ved, der er rigtig, rigtig mange, som står og vagter, eller ikke vagter, vogter over ved det her black market her. Så jeg ved ikke, om jeg tør at løbe med det hele igen. Jeg tror bare, vi løber med måske en stack den her gang, og så kan vi lade de 21 være her. Ellers skal vi løbe med, skal vi tage 48? Så har vi også 37 tilbage. Og det skulle vel være nok til, at vi kan komme op på de 10, eller 10.000 mere cirka. Så skal vi prøve at løbe med det her, og så ser vi hvordan... Okay. Så der står en gut her udenforan. Og nu bliver han nakket. Skal vi gå ud og clean up? Døde han? Det ved jeg ikke. Jeg tør ikke at løbe med brødet i hvert fald. Vi lader lige brødet være her. Og så prøver vi at løbe ud og kigge. Øj, lag! Oh god! Hvor blev de af? Døde de begge to? Okay, fair nok. Vi tager det her. Det løber vi med. Så håber vi på ikke at blive nakket. Okay. Nu bliver det spændende. Nu bliver det spændende. Fordi nu skal vi... Okay. Så kan vi lige løbe med det her. Ikke slå. Nej, ikke slå. Ammo. It was at this moment that he knew
He fucked up. Amor! Okay, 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 okay. Kommer de efter os, så må vi PvP. Hatja! Nej, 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 nej. Oh, nej! Nej! Folk, der cheater sådan der. Ej, hvor er det irriterende, altså. Der står også bare 10 uden for min dør. Sådan konstant. Åh, altså, det her med chemist rank. Det giver fordele, men det giver fandme også ulemper. Åh, altså. Nå. Men heldigvis så mistede vi ikke alt vores brød. Vi mistede kun lidt. Og vi skal kun bruge 50.000. Altså ikke brød, men 50.000 dollars. For at komme videre til B. Så det er egentlig ikke rigtig nødvendigt med det der halvandet stak brød. Men vi skal nok bruge lidt mere. Jeg tror ikke 32 det er nok til at komme helt op på 50.000. Åh, oh god, se der står en her. Han leder vist efter mit. Og væk. Tak. Goddammit. Nå. Øj. Ja, han bliver stående. Det er super nice. Nå, men vi ligger den her og den der. Jeg tør ikke at løbe med det her endnu. Det løber jeg først med i aften. Senere i aften. Åh, god. Hvad gør vi? Vi tager lidt mere af det her. Lidt mad, ja. Et svær, det er også meget godt lige at have. Okay. Og så tror jeg, at vi venter til i aften. Øj, nej. Nej, nej tak du. Åh, mand. Nå. Vi lægger bare det her tilbage i kisten. Og så løber vi med det her brød i aften. Fordi at folk, de er... Øj, der er en, der vil give mig det. Men var det ham, der nakkede mig? Jack? Måske Jack? Kast det foran min dør, og jeg stoler på dig. Så må vi se. Svarer han? Det er sikkert bare en, der er ude efter at nakke mig igen. Du kan godt stole på mig. Jack. Hvis du vil give mig noget, så kast det ved min dør og løb lidt væk. Smiley. Jamen, jeg tør simpelthen ikke at stole på nogen overhovedet inde i det her fængsel. Så jeg er ret bange. Jeg er bange for alt. Det her fængsel, det har givet mig traumer. Men svarer han overhovedet nu? Kan du ikke huske mig fra din stream? Jeg kan ikke huske hans indgame. Øj. Er der noget weed? Det er det eneste, man tænker på. Okay. Se, så kan man gøre sådan her. Høj. Tusind tak. Okay. Super. Han gav mig nogle ting. Det der er lækkert nok. Men mit brød, det fik jeg desværre ikke tilbage. Men det kan man vel heller ikke regne med hen i fængsel. Men jeg tror jeg klipper, og så vender vi tilbage i aften, hvor vi går over og sælger det her. Fordi at ja, det skal vi have solgt. Og vi mistede sådan lige en stack, så det er ikke så godt. Så ja, vi må vel bare vente til i aften. Og så kan jeg vel også få høstet lidt af det her imens vi venter. Og så har vi vel forhåbentlig råd. Se, der var lige allerede et brød mere. Lækkert. Dejligt. Nå, vi venter vel bare til i aften. Så, alle sammen. Vi må, vi kan ikke rigtig løbe over med det her brød lige nu. Ved I hvorfor? Det er simpelthen fordi, at... Ja. Der er noget galt med serveren. Jeg tror, det er noget i luften herinde. Jeg ved ikke, hvad det er. Men som I kan se, kan jeg ikke åbne kister. Og det er fordi, der er en masse lag inde på serveren lige nu. Og jeg ved ikke, hvordan det bliver fikset det her. Men jeg tror ikke, det bliver fikset i aften. Jeg tror, det her det er noget, som vi skal sove på. Og så håber vi på, at det bliver fikset. Som I kan se, så har vi 47 brød. Og vi har nok mere lige om lidt. Vi er nemlig ved at lave et mere her. Vi skal have masser af brød. Og så må vi løbe over med alt det her brød i morgen tidlig. Og så må vi håbe på, at det ikke lægger lige så meget, som det gør nu. Jeg er også virkelig ved at være træt. Jeg må hellere smutte i seng. Hvad skal jeg kalde mit sovehjørn? Øj, der kom det frem. Man kan jo ikke tænke klart, når der er sådan noget her i luften. Det er virkelig slemt. Vi må gøre noget. Vi må sove på det.
Godmorgen, folkens. Endnu en ny dag, og jeg tror, at det her, der var i luften her, det er forsvundet. Det er der i hvert fald nogen, der skriver til mig. Så der skulle ikke rigtig være mere lag. Kan vi åbne kister? Ja, vi kan. Vi kan blive ved med det, og der er ikke noget lag. Okay, super. Vi har som sagt de her 51 brød nu. Og vi skal til at have dem solgt, men jeg vil allerførst lige se, om der er nogen, der blokerer vejen derovre. Okay. Okay. Jeg ved, det er en, der ser med på mine videoer. Så han er flink nok, og vi skal lige op til spawn allerførst og have noget mad. Så vi skal lige derop. Men på vejen derop, så tjekker vi lige, om der er nogen, der står og holder vagt foran det her black market her. Og vi skal helst ikke hoppe så meget, fordi at det tager rigtig, rigtig meget på vores mad. Og det har vi jo ikke så meget af. God dang it! Er det en, der timer? Det ved jeg ikke. Men jeg skal i hvert fald lige have noget mad, og så skal vi prøve at få ham fjernet på en eller anden måde. Men hvordan vi gør det, det ved jeg ikke helt. Jeg håber virkelig, at der var nogle vagter inde, så vi kunne skrive til dem, at de lige skulle gå over og tjekke til black market. Og så kunne han måske lige blive fjernet lidt. Men nu køber vi lige noget af det her, fordi at det har vi... Høj. Er jeg rolig nu, man? Vi har ikke særlig meget af det. Hvad, skal du slå, eller hvad? Så er det bare makro all the way. Kan vi få lov til lige at købe noget, altså? Fordi den køber ikke særlig mange gange. Det er dødirriterende, det her. Jeg hader virkelig det her, den her måde, man skal købe på. Okay. Vi har lidt nu. Så vi skal over til det der black market der, og så skal vi se, om der er nogen. Og det var der jo, der stod. God dang it, hvorfor tager man hele tiden ud af mit spil? Det gjorde den også tidligere. Nå. Okay, vi er inde igen. Vi er inde på spillet igen. Så vi løber herover, der er i hvert fald nogle vagter, der løber rundt. Kan vi lige følge med ham her? Det kunne være nice. Der er nogen, der følger efter os. Der er en masse vagter herover. Ja, Falco, han er herovre faktisk. Ham her Andreas, der han står der. Okay. Der er ikke nogen lige nu. Men jeg er ret bange for at løbe derned. Med så meget brød. Jeg ved ikke, om vi kan komme derned. Skal vi prøve? Vi løber med de her 50. De her 50 brød. Det er det, vi gør. Og så må vi bare passe lidt på, ligesom vi lige har gjort nu. Så skal vi bare lade være med at blive nakket. Det er vejen frem. Lad være med at blive nakket. Okay. Åh, mand. 50 brød. Hold da kæft, det er meget. Åh, mand. Er I ready? Vi gør det. Vi har 50 brød på os. Og dem løber vi med nu. Falco, kom her. Kom her, Falco. Du skal være min bodyguard. Kom nu, Falco. Hvor bliver han af? Nå, fuck it. Der er en vagtbot her. Det er jo dejligt. Jeg skal bare være sammen med de her vagtbots. Okay, han løber bare væk, ham der. Er der ikke en anden vagtbot? Falco kommer nu. Følger bare med den her. Følger med den. Gå til venstre. Nej, goddammit. Der er aldrig nogen vagtbotter herover. Kan vi komme derned? Det ved jeg sgu ikke, om vi kan. Nej, de står og slår dernede. Øj, der er en med iron sword. God dang it. Øj, Mi spiller. Det er mi spiller. Er det ikke Slices datter? Jeg ved ikke, om det er det rigtige navn, men jeg tror, det er Slices datter. Jeg er ikke sikker. Nu må vi altså lige se. Er der ikke please nogen? Eller er der ikke please nogen, der gider lige at gå væk? Kender vi nogen? God dang it. Andreas er her. Mand, vi kan jo ikke komme derned, når han står der. Det ville altså være rart, hvis han lige gad at gå. Okay. Andreas. Øj, nu lægger den igen, gør den ikke? Ej. Nej. Åh, nej.
Se, der kom det hele tilbage. Læk! Åh, nej. Okay, vi kan se, lige pludselig, hvis alle bare står stille, så lægger den sådan igen. Okay, det står ikke rigtig stille lige nu. Gør den vel? Ej, det kører fint nok. Øj, jeg har fået et polet. Hvem har givet mig den polet? Skal vi prøve at bruge den? Ja, lad os prøve. Okay. Ka-ching! Ej, nå, men det er stadig penge. Og det er en, som vi har fået gratis, de her poletter. Så det er tusind tak til dem, som end gav mig den. Jeg ved ikke, hvem det var. Jeg nåede ikke at se det, desværre. Men tusind tak, da. Vi prøver lige at løbe over og kigge. Vi prøver lige at løbe over og kigge, om han er væk. Nej, det er han så ikke. Vi skal have noget mere melon. Vi skal have noget mere melon. Så der må være vagter herovre, er der ikke det? Jo, der løber en rundt herovre. Så. Oi. Så løber den efter en. Okay. Så ham her, Andreas her, han har fuldt Iron Gear. Og vi har 50 brød på os. Det klarer vi ikke. Ikke mod ham i hvert fald. Så vi skal finde en måde, vi kan komme forbi ham på. Okay, der er vagter her. Vi løber lige hurtigt over og kigger, om han er væk. Og så kan vi lige se. Han er der stadig. God dang it. Var det Falco, der blev nakket der? Wait, Falco er her. Det var så ikke Falco, der blev nakket. Okay. Oj, han har brød. Han har brød. Oj. Kaster brød. Nej. Nej, god dang it. Paller har brød på sig. Det er raller. Raller i stedet for. Nå. Det var ikke så godt. Øvbøv. Er det Andreas? Var det Andreas? Og jeg fik en egen pickaxe. Yay. Det er dejligt nok. Men Falco, det er nok ikke så godt at droppe ting lige her. Fordi at det bliver nok samlet op af andre. Var det ham? Jeg tror det var ham. Ej, Andreas står der. Really, Nick? Really? Ah, mand, jeg tror lige vi må vente sådan 10 minutters tid eller sådan noget. Der må han vel være væk. Ah, mand. Okay, alle sammen. Vi er nu klar til at løbe over mig og Falco her. Vi har noget Iron Gear. Og vi skal prøve at løbe over. Kom så, Falco. Der er ikke nogen herude. Fordi at ham der Andreas, han står der sikkert stadig. Men vi skal lige hurtigt prøve. Jeg skal lige have mit klunds herned. Og så mit brød, det kommer derop. Godt så. Lad os prøve at løbe over. Kommer han med? Jeps. Dejligt. Og så må vi se. Vi skal nemlig over og solgt det her brød her. Og jeg har 53. Er det en, der vil slå? Nej, det er det ikke. Okay, jo, det er det. Okay, jo. Løb. Der løber en Iron Gear her. Hvad med Falco? Falco, kommer du op? Falco! Ja, skynd dig så. Kom så. Okay, der står mange derovre jo. Oj. Okay. Så. Vi skal jo derovre på en eller anden måde. Og jeg ved ikke helt, hvordan vi skal gøre det. Vi har nemlig kun det her Iron Gear her. Er der nogen vagter på? Vi spørger. Oh, nej. Er der nogen vagter online? Fordi ja, så skal vi nemlig vide det, hvis vi skal derover. Ellers skal vi måske overkøre lidt mere mad. Ham her, han har kun to vandmelon. Lad mig se. Okay. Ja, måske. Falco. Skal vi løbe over og købe melon. Han har nemlig ikke særlig meget. Så nu må vi se, hvad han svarer.
Oh god, er der nogen derovre? Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se nogen. Har han svaret? Jeg tror ikke han har svaret. Jo. Siger han nej? Jeg har ikke noget mad, så jeg løber lige hurtigt over. Jeg ved ikke hvad han prøver at skrive. Okay, hvis vi bliver slået her, så kommer de der vagtbotter i hvert fald efter folk. Okay. De blev ikke slået. Godt nok. Så lidt vandmelon. Det er lidt dejligt. Og så må vi se, om vi ikke kan komme derover og sælge. Oh. Okay, hvis det virkelig er så besværligt, så kan vi jo bare tage armor på, og så kan vi prøve så godt vi kan. Lad os prøve at løbe over til Falco igen. Jo, Falco han er right here. Okay. I siger lige, at vi ved, at han er der. Og så lad os se. Stein. Står nogle gutter. Øj, vi kan komme ned. Vi er nede. Ja, vi kom ned. Falco, kom ned. Nej, nej, Falco. Kom nu, Falco. Du kan godt. Ja, Falco, kom ned. Ja, hvad er det vigtigt? Måske Falco. Det var ikke Falaco. Det var Falco. Ja. Så kan vi komme til B, guys. Drenge og piger, vi kommer i B. Og 1 HP, hold da kæft. Damn. Det er fandme heldigt. Okay, skynd os ned og sælger alt vores brød. Og så hvis vi har over 50.000. Det har vi. Vi har over 50.000. 16.000 plus. Ja, 52.000. Let's motherfucking go. Kan du ikke tage mine ting? Fordi jeg dør. Okay, skal vi lige tage Falcos ting? Jeg ved ikke, om man kan droppe den herinde. Hvor er han henne? Kommer han herover? Ja, han kommer herover. Så må vi lige hoppe herned til ham. GG. Vi overlevede det. Okay, vi skal lige hjælpe Falco her. Han dropper lige sin ting, gør han ikke? Oj, han har sådan en. Fancy, fancy. Jeg har lovet at give Falco alle vores ting, inden vi rykker op til B. Fordi han har også hjulpet os ret meget. Han har nemlig givet os en masse ting, og han har... Jeg ved ikke hvad. Han har hjulpet ret meget, må jeg sige. Er der mere, han vil give os? Åh, han giver det hele. Det gør han sgu. Bum, bum. Så det armor, jeg gav ham her, det hjalp faktisk. Fordi at han har 1 HP tilbage. Hvis han ikke havde noget armor, så var han død. Så heldig ham var. Var det det hele? Skal vi spørge. MSG Falco. Var det alt? Nå, sådan der. Så må vi se om han svarer. Det gør han nok. Okay, så vi skal sige farvel til Falco. Han har fået alle vores ting. Og må jeg nakke dig, please? MSG. Ja, ja. Har han et svær? Så kommer vi nemlig også hurtigere til spawn. Så får han æren af at nakke os sidste gang. Med en skål. Okay, jamen vi havde godt nok et svær, men fuck det. Kom så. Kom, hvad kan du? Hvad kan du? Slæb dreng. Bad boy. GG. Well, vi skal køre os op til B. Vi har 52.000. Og er I ready? Da-da-da-dum. Da-da-da-dum. Søs. Okay, vi er i B. Og finder vi narko eller kokain i din celle, vil du få en bøde på 15.000. Og bøde for Matt Kemmes til højre. Og oh god. Hej folkens. Oj, der er mange celler. Super. Er der nogen Matt Kemmes celler? Det havde jeg hørt at fra den mandige el, at der skulle være nogen celler, der er ledige. Kun for Matt Chemist. Okay, så vi har 10. Vi har 10. Har vi ikke det der Matt Chemist rank? Hvor er det han? Jeg tror ikke, jeg kommer til at vente mine. Øj, Matt Chemist. Det er da godt. Og 600 er blevet addet til min account. Så vi har lidt at gøre godt for. Men vi skal have en, vi skal have sådan en celle. Så vi skal over have købt sådan en. Okay, og man har ikke skovle her. Man har simpelthen det her. Okay. Men jeg tror, at vi afslutter den her episode her.
ved, at vi lige er ringet op til B. Så jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I har taget med på den her episode. Det har været super hyggeligt. Og lad os se, om vi ikke kan klare os igennem B. Det bliver sgu spændende. Så vi ses i næste episode.